Hej med jer. I den her video, eller i et par videoer, der vil jeg gerne prøve at sætte jer lidt ind i begreberne simpel tid og udvidet tid på engelsk. Simpel tid og udvidet tid er nogle begreber, som vi ikke rigtig kender til på dansk, og derfor så kan det godt være en lille smule svært sådan at sætte sig ind i eller at forstå. Men vi prøver lige så stille at gennemgå det. Først kan jeg sige, at simpel tid og udvidet tid, det findes både i nutid og i datid. Og derfor så kan man egentlig sige, at der findes to former for nutid og to former for datid. En simpel nutid og en udvidet nutid, og en simpel datid og en udvidet datid. De simple tider, det er det, som vi kender måske allermest til. Man kan sige, det er den almindelige bøjning af nutid og datid. Mens den udvidede tid, det er den, hvor vi møder en indform af verbet. Det vil sige, at verbet står i indform. Jeg har forsøgt at sætte forklaringerne op sådan lidt over for hinanden, hvor simpel tid er den røde og udvidet tid er den blå. Der vil være nogle forklaringer i midten, også på de næste slides, og så vil der være nogle eksempler i bunden, både i nutid og i datid. Så lad os prøve. Simpel tid, det bruges for eksempel ved gentagende handlinger. Det vil sige ting, som sker igen og igen, eller som sker ofte, eller sådan om noget, som er endegyldigt, det vil sige, det er bare sådan altid. Et eksempel kunne være, John runs every Thursday. Det vil sige, hver eneste torsdag, det er en gentagen handling, så løber John, og derfor så står det i simpel tid, simpel nutid. Et andet eksempel kan være, David walks to school. At walks, det står i simpel nutid. Det indikerer, at det er noget, som David han gør hver eneste dag. Det er ikke bare en dag eller 2 dage i ugen eller sådan noget. Det er hver eneste dag, han faktisk går i skole, fordi det er en gentagen handling så. Hvis vi hopper herned, så er der eksempler i datid. Hannah often plays the piano. Igen, nu står der så godt nok også often. Det vil sige, at det indikerer, at det er noget, der ofte sker, og derfor så står det i simpel datid. The train left at 8:57 every day. Det er noget, som sker hver eneste dag, at toget det forlader perronen kl. 8:57, og derfor så er det en gentagen handling, og står i simpel datid. Så hopper vi over til udvidet tid. Udvidet tid, det bruges om noget, som foregår lige her nu, eller noget, som man er i færd med at gøre lige her nu i nutid. Man kan også godt bruge udvidet tid i datid, og det indikerer, at det var noget, der var i gang med at ske, eller noget, man var i gang med at gøre dengang, altså i datid. Eksempler kan være, John is running down the street. Det er noget, der foregår lige her nu. Han løber lige her nu. Man kan se det for sig. Han passerer nærmest en lige på gaden. Det er noget, der sker lige her nu. What are you doing? Kunne et spørgsmål være. Og det er et spørgsmål om, hvad er det, du er i gang med lige nu? Hvad er du i færd med at gøre? Og så hopper vi ned til eksempler i datid. He was working in the garden. Altså, han gjorde noget, der var i færd med at ske dengang. Fordi det er datid. The train was leaving the station. Igen, noget, der var i færd med at ske. Noget, der var i gang med at ske dengang. Fordi det er datid. Så, gentagende handler noget, som altid sker, eller noget, der sker lige her nu. Det er forskellen. Vi springer videre. Igen, simpel tid er rød, udvidet tid er blå. Nogle forklaringer og eksempler. Simpel tid det bruges også ved opremsninger af en række ting, der sker, eller en række handlinger. For eksempel i nutid. The girl runs down the street, catches the bus and rides to the nearest shopping center. En opremsning af, hvad det er, den her pige gør. Hun løber ned ad gaden, og så fanger hun en bus, og så kører hun med den hen til det nærmeste shopping center. Et eksempel på, eller i datid kunne være, he woke up and got out of bed. Then he dressed in a hurry and fell down the stairs. En opremsning af, hvad der sker den her morgen, efter han vågner op. Og derfor står det i simpel tid, fordi det er opremsninger. Så prøver vi at springe over til udvidet tid. Og det bruges ved parallelle forløb, det vil sige ting, der sker samtidig. For eksempel, her er et eksempel i nutid. Mrs. Gray is working in the garden while her husband is playing with the children. Altså, 2 ting, der sker på samme tid.
Mrs. Gray, hun arbejder i haven, og på samme tid så leger hendes mand med børnene. Og det kunne også være, she was washing the dishes while he was sleeping on the couch. Igen 2 ting, der sker på samme tid. Hun vasker op, og han sover på sofaen. Parallelle forløb. Okay, vi går lidt videre. I noget, som man kalder afbrudte forløb, altså afbrudte, skal man sige, ting, forløb, der bruger man både simpel tid og udvidet tid i samme sætning. Ved afbrudte forløb, der forstår man det sådan her. Altså noget, som er i gang med at ske, bliver pludselig afbrudt, eller forstyrret, eller standset fuldstændig af noget andet, som pludselig sker. Noget er i gang med at ske, det bliver standset af noget andet, der pludselig sker. For eksempel, hvis vi går herned. The man is watching TV when the light suddenly goes out. Eller, while they were crossing the lake, the storm broke out. Går vi lige tilbage. I kan godt se, at i begge de her eksempler, der er der noget, der er i gang med at ske, og det bliver pludselig afbrudt af noget andet. Det, som er i gang med at ske, det skal stå i udvidet tid. Og det, der pludselig afbryder det, eller pludselig sker, det står i simpel tid. Vi går herned igen. The man is watching TV. Det er det, som er i gang med at ske. When the light suddenly goes out. Det er det, der pludselig afbryder det. Og derfor står det i simpel tid. While they were crossing the lake. Det er det, som er i gang med at ske. Det står i udvidet tid. The storm broke out. Det er det, der pludselig sker, og pludselig afbryder det. Måske. Og derfor så står det i simpel tid. Så ved afbrudte forløb, der bruger man både udvidet tid og simpel tid. Hvordan er det så, man danner udvidet tid? Det gør man af en form af to be, plus en ing-form af verbet lige efter. For eksempel, altså en form af to be her, I am, you are, osv. Og så en form af ing bagefter. Eller en ing-form af verbet. Sorry. For eksempel, it is raining outside. Or, I'm speaking to you. We are watching a film right now. Det her er alt sammen i nutid. Altså udvidet nutid. Dannes sådan her. Man kan også danne, udvidet tid i datid. Og der er det igen en form af to be, plus ing-formen af verbet lige efter. Så her og her. Og eksempler kan være, I was walking down the street. Eller we were speaking on the phone. He was swimming in the ocean. Den måde danner man datid på, udvidet datid. Som jeg nævnte allerførst, så er udvidet tid ikke rigtig noget, som vi kender til på dansk. Og det nærmeste, man kan sige, vi kommer på en udvidet tid, er på følgende måde. Det er i sætninger, hvor man siger, noget man, altså at være ved at gøre noget, at være i færd med at gøre noget. Eller at gå at snakke, at stå og snakke, at ligge og snakke, eller sådan et eller andet. I de her tilfælde, eller på engelsk, så sløjfer man, altså det vil sige, man lader være med at bruge udtrykket ved at være, eller gå eller stå og så videre. Men man nøjes egentlig bare med at skrive ing-formen, fordi det indikerer egentlig alt det her op. Den engelske ing-form indikerer de her ting. For eksempel, jeg var i færd med at spise, da du ringede. Den bliver til helt enkelt til, I was eating when you called. Så det der i færd med at spise, det bliver bare til was eating. Drengene gik og snakkede, da hunden gøede. The boys were talking when the dog barked. Peter sidder og læser. Peter is reading. Ganske enkelt og således. Jeg tror, at det er det første, eller lige den i første omgang, det for nu. Jeps, vi skal også høre noget om præpositioner og ing-form, men det bliver i næste video. Så tak fordi I lyttede.